Godmorgen. Jamen, vi er simpelthen i Holland, fordi vi har købt en lille campingvogn. En lille bitte sød en, ikke særlig stor, lige det vi ønsker, fordi vi har ikke lyst til at slæbe rundt på et stort vogntog. Det har vi gjort en gang. Vi har fantastisk vejr, 13-16 grader. Det er en brugt en, 20 år gammel, men den er faktisk super fint. Der var markise med, der er mover, myggenet, sådan en meget sød trappe her. Det er lidt lækkert, så man ikke har sådan en. Så har vi sådan i går aftes flyttet en lille bit smule ind i den. Vores lille køkken. Og ja, her køkkenskab dernede. Og så har vi en sædegruppe, som kan laves om til dobbeltseng. Det er lidt bøvlet, men det arbejder vi på. De har lavet et eller andet hack på den, så den ikke bare lige er sådan helt god. Men vi ved godt, hvad vi skal lave. Så det går Martin bare i gang med. Der er også varme. Det var dejligt i går aftes. Og et badeværelse, som vi måske sådan lige skal peppe en lille bit smule op. Men det er jo sådan noget, jeg rigtig godt kan lide. Rigtig dejlig lørdag. Hej hej.